Jamen, goddag og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg hedder Thomas Bo Jensen, og jeg kunne sige mange sjove ting, men vi skal jo holde os til emnet. Og hvad er emnet i dag? Emnet er erotik. Så jeg har været på biblioteket og lånt 2 bøger, der handler om emnet erotik. Og den ene bog, den handler om massage. Den ser sådan her ud. Sensuel massage. Og hvis du går på biblioteket, skal du kigge på nummer 61.37, og så kan du finde den her bog. Men den her bog, det er ikke dagens emne. For dagens emne, det er den her bog. Johan Ørting, Vær åben. Og den kan du også finde på biblioteket på nummer, hvad står der, 61.37. Og så kan du selv låne den og læse i den. Og det vil jeg da anbefale, at du gør. Fordi Johan, hun er en spændende kvinde, der har nogle meget fordomsfri synspunkter, som jeg godt kan lide. Og hun har altså lavet den her bog, som er udgivet af det her forlag, Lindhardt og Ringhof. Og bogen hedder Vær åben, energi og glæde i parforholdet. Jeg er selv blevet skilt fra min rigtig dejlige og søde og smukke kvinde, som jeg har været sammen med i 33 år, og det er jeg meget glad for. Men det vil jeg ikke snakke om nu. Jeg har et godt forhold til hende i dag, og vi ses 2-3 gange om måneden og laver mad sammen og alt muligt. Så alt er godt. Men det her, det er indholdet i bogen, som I kan se her. Og det tager selvfølgelig lidt tid at læse alt det her. Det er jeg klar over. Men I kan jo låne bogen, og så har I jo en masse tid til at læse alt det, som Johan skriver om. Og ja, undskyld, det vælter lidt rundt her. Det er mit setup, som det nok hedder i filmsprog. Her har I så skønne Johan, der danser, og så byder læseren velkommen, kære læser, og skriver kloge ord og kærlige ord, og ender med sin underskrift her. Meget fint. Og en indledning. Hvad står der der? Der står, denne bog giver dig masser af gode grunde til at blive mester i at forkæle
og forhale erotikken. Og der er interessante øvelser, som fremmer forelskelsen og lysten til at blive sammen for evigt. Ja, man bliver helt rørt, når man læser det. Men så kommer hun til en indledning. Og den indledning vil jeg gerne læse op for dig. Fordi du har jo ikke lige bogen lige ved hånden. Men så skal jeg lige have den her til at ligge under. Sådan. Så jeg kan læse, hvad det er, der står. Ikke også? Og så lægger vi lige sådan en creme herunder, der hedder Madame, som jeg har købt i Rema, tror jeg nok. Det kan man også bruge til sjov og ballade i soveværelset. Så nu går vi for alvor i gang her. Fordi nu skal jeg jo læse, hvad der står. Og for at I ikke skal kigge på de her sider, side 10 her, hvor det starter, så har jeg lavet en lille underholdende tegning på mit ben. Så den kommer I til at kigge på, mens jeg læser. Er det okay? Det ved jeg ikke, om det er, men sådan bliver det i hvert fald. Og den ser sådan her ud. Johan Ørting, vær åben. 61.37. Og det her, det foregår den 5. september år 2025. At det er Thomas, der læser noget. Indledningen i Johans bog, som starter på side 10 og slutter på side 13. Godt så. Men lad os dog komme i gang med det. Indledning. Det er som om vi ikke rigtig er glade. Sådan dybfølt, tilfredse indeni. Det er som om vi går glip af noget. Alt det vi drømmer om og forestillede os, at livet skulle være. Hvor blev festerne af? Romantikken, turen til New York med veninderne, kærlighedserklæringerne på et kulørt postkort, grineflip og cykelture, hedenætter i sengen, tungekys, der smager af mere, gaver uden grund, det spontane knald i entréen. Hvor blev det hele af? Vi har mulighederne, og alligevel sker der ikke noget. Vi går rundt og er mellemfornøjet og brokker os over alt det, som vi troede, vi fik, men gik glip af. Vi synes, vi prøver, at vi gør vores bedste, og alligevel ramler vi ind i endeløse diskussioner og skænderier med vores partner, udbrændthed
og manglende lyst. Mange kvinder tænker, at hvis de bare kan holde ud til børnene bliver store, så kan de godt tillade sig at gå og få det liv, som i virkeligheden drømmer om. Manden tilpasser sig og lever et halvt liv, kastreret og tavse, og drømmer sig tilbage til teenage-tiden, hvor pigerne var fulde, hvor pigerne var glade og forførende, og musikken var høj. Punktum. Og det var første afsnit. Og så for min egen regning, så kan jeg måske lige indskyde her, hvad der måske kommer senere, at de her mænd, der var kastreret og forsmået, og hvad de ellers var, af konen, der elsker sine børn, og det gør manden selvfølgelig også. Ja, de gik jo så lidt amok til julefrokost på arbejdet, hvor telefondamen eller en anden blev krammet lidt ekstra på dansegulvet, ikke? Ja, den historie kender I nok, uden jeg behøver at uddybe det. Godt. Vi går videre ufortrødent med afsnit 2. Vi prøver virkelig at gøre vores bedste. Men der er sket så mange forandringer i tiden, at det er umuligt at følge vores forældres og bedsteforældres måde at have parforhold på. Kvinderne er blevet stærke og selvstændige, men hvor blev kærligheden og lysten af? Hvor blev respekten af? Han har mistet modet til at tage konfrontationerne og orker bare ikke at høre på nedgørende ord. Han har i den grad fået nok og tænker i sit stille sind, så slap dog af, kælling, mens hun konstant render rundt og prøver på at være det gode eksempel, mens hun højlydt snærer, så kom dog i sving, mand. Ja, det var så det der afsnit 2. Og her der vil jeg måske lige indskyde sådan noget, jeg tænker, eller Jorden får mig til at tænke. Og det er, at kvinden, hun var den, jeg har selv 3 børn, 3 drenge. Og kvinden var måske nok den, som mest gik til forældremøder i skole eller i børnehave, og mest havde styr på de der unger. Og så faren, han var mest sammen med drengene, når man skulle sejle i en gummibåd, eller slå søm i, fordi man var ved at bygge et skur. Så ja, altså mænd og kvinder har forskellige roller. Og så når man har 3 børn, så er der ikke så meget tid tilbage til, at man kan være kæreste. Så 3 børn, så er det ligesom 20 år, hvor man ikke er kærester, men bare bor i et kollektiv, 5 mennesker sammen. Nå, men lad os nu høre, hvad Jorden siger. Så vi går videre her til nummer 5 her. Vores parforhold hænger i en tynd tråd, for vi ved virkelig ikke, hvordan vi skal få lysten til hinanden tilbage, og hvordan vi får talt sammen, så vi begge føler
os lyttet til og forstået på et dybere plan, så vi kan blive sammen for evigt og være den lykkelige familie, som vi så brændende ønsker os. Ja, det er rigtigt. Man køber måske 2 sofaer, fordi det ser pænt ud i en stue. Og så, nu snakker jeg for min egen regning, det her, det står ikke i Jordens bog. Og så ligger man i hver sin sofa og ser aftenshow og hører alle de åndssvage historier og de samme eksperter i kongehuset og madkunst og bagedyst og hvad fanden ved jeg, der kommer ind gang på gang. Men så den ene går i seng klokken 21:30, fordi hun skal op klokken 5. Og den anden bliver liggende og ser fjernsyn til klokken 12. Og ser Deadline og alt muligt, der kommer sent. Men ligger man og nuller og hygger i soveværelset? Nej, det gør man ikke. Fordi man går ikke i seng samtidig. Og man burde jo gå i seng klokken 8 og ligge og elske i 2 timer, og så kunne man sove bagefter. Men sådan er det ikke. Nej, godt. Vi går videre til afsnit nummer, hvad er vi kommet til? 4, tror jeg, på side 11. Vi vil jo gerne blive sammen med ham eller hende, som vi har fået børn med. Vi elsker jo hinanden bag alle de skjold af vrede, magtesløshed og frustration. Vi så lyse hinanden en gang. Men så fik vi forpligtelser, børn, afdragsordninger, fast plads i sengen, overarbejde, nullermænd og hundehår, svigermøder, haveaffald, bilreparationer, computerproblemer, ondt i lænden, 10 kilo på sidebenene og hurtige samlejer uden opvarmning. Ja, sådan måske en gang om ugen. Det er ikke noget Jorden siger. Nogen siger onsdag og lørdag. Jeg siger onsdag og lørdag, det lyder fint. Men 1 gang om måneden, det er måske ikke så fint. Og 1 gang hver 3. måned, det er ikke så fint. Men altså, hvordan får man lokket kæresten ind i soveværelset? Det kan være, at Jorden har nogle tips i sin bog her. Godt, tilbage til Jordens tekst. Mange kvinder ender med at miste sexlysten, helt uden egentlig at fatte hvorfor, og manden går hvileløst rundt og venter på, at hun skal finde den igen, så de kan fortsætte der, hvor de slap. Ja, vi kender, nu snakker Thomas igen her, sit eget erfaring. Vi kender begrebet, der hedder, der er lukket for det varme vand. Ja, så kvinder, som er trætte efter at arbejde som socialpædagog i 8 timer med alle mulige problemer, og kommer hjem og indkøb og madlavning og børnevask og tøjvask
og rengøring, og så en kop te, og se lidt fjernsyn. Og så bagefter, er der noget overskud tilbage? Nej, det er der absolut ikke. Og måske har hun også været i fitnesscenter til et eller andet stram op dans. Så hun ser stadigvæk skide godt ud, er skide lækker, manden er helt vild med hende, men de sidder i hver sin sofa og går i seng på forskellige tidspunkter, og så kan manden måske gå ind og hive i et-tallet, hvis han trænger sig det. Og hvad kvinden gør, det ved jeg ikke, det må de selv svare på i nogle kommentarer her, fordi det har jeg ikke så meget forstand på. Men nu tilbage til bogen her, på side 11. Parforholdet er også en virkelig svær dans, som vi forventer bare at kunne af os selv. Som instinkt eller en naturlov. Vi har jo vores forældre at kigge på og lære af. Men hvem siger lige, at de var så smadret gode til parforhold? Spørgsmålstegn. Blev de ikke også skilt? Og fik de nogensinde talt om, hvad der gik galt? Og fik de givet deres erfaringer videre til næste generation? Det føles som om, vi famler i blinde, og vi forstår ikke, hvorfor det kan være så svært at få to mennesker til at arbejde sammen og bevare kærligheden og sexlysten. Punktum. Og så kommer der en ny side her. Bummelum. Se hvor det går, og nu er der kun 1,5 side tilbage. Jeg kunne tænke mig lige at tilføje her, og nu er det Thomas, der snakker, at jeg var sammen med min kæreste, min skønne kæreste, i 10 år, 3 år i Australien og 7 år i Danmark, inden vi blev gift og købte et hus og fik 3 børn og var på ferie med dem på camping og fastligger og alt muligt og købte en speedbåd, en gummibåd, så de kunne stå på vandski, og de syntes det var sjovt, og vi fangede rejer i en havn og tog den med hjem og passede den et år. Og så efter et år, så kørte vi ud og puttede den ud i havnen igen. Så havde den været i familiepleje i 1 år. Og det synes børnene var ret sjovt. Og vi lavede pizza og popcorn og flødeboller, og jeg ved ikke, hvad vi lavede. Forsøgte at lave en kage. Jeg lavede sådan en kage en gang til skolen. Far skulle lave en kage, og så puttede jeg sådan noget sukat, eller hvad fanden det hedder, ovenpå. Sådan nogle bær, jeg havde købt. Og så var det galt. Så ikke engang en chokoladekage kunne manden finde ud af at lave. Men altså, sådan er der så meget, undtagen når vi skal have løn. Godt. Vi går tilbage til jordens kloge ord. Vi fatter ikke, at det kræver så meget at være i et forhold. Hvorfor kan vi ikke bare bolle, som vi altid har gjort, tænker han. Og hvorfor kan han ikke selv se, hvad der skal gøres i hjemmet, tænker hun. Hvis bare hun
Hvis bare vi kan få nogle gode redskaber til at få gnisten tilbage, så skal det nok gå. Så kommer lige en Thomas kommentar her igen. Jeg synes også, at kvinder, eller min kæreste, hun havde sådan en lang liste. Den var måske nok ikke skrevet ned, men det var noget med nye gardiner i stuen. Stuen skal males. Badeværelset skal rives ned og laves om. Køkkenet skal rives ned og laves om. Der var nogle ting der, vi var ikke helt enige om. Vi havde et køkken, der fungerede. Vi havde et badeværelse, der fungerede. Vi havde gardiner, der fungerede. Men kvinden synes, der skulle lige laves de her 30-40 ting. Og når de 30-40 ting var lavet, så kunne vi bolle. Men ikke før. Og det er sådan lidt en turn-off for en mand, at kvinden hun opfører sig på den her måde. Og det er sikkert også turn-off for en kvinde, at manden ikke gider at lave de her 40 ting. Og så gider hun ikke, og vi kærtegner hinanden i sengen, og når vi kysser ikke engang godnat, man siger bare, sov godt. Og så vender man ryggen til hinanden, ikke? Det er sikkert nogen, der kender det. Nå, vi går tilbage til jorden her. Og her er de redskaberne til at få livsglæden og sexlysten til at blomstre. Nu kommer jorden her med nogle optimistiske ord, det kan jeg mærke. Det er egentlig ganske enkelt. Hun må blive bedre til at tale specifikt og tage ansvar for, hvad der vil gøre hende glad. Og han må blive mere nysgerrig på nye måder at dyrke erotik på. Ikke fordi, nu skal jeg lige fokusere her, ikke fordi der er noget galt med en hurtig omgang ind og ud med udløsning som målet, men der skal være mere i kataloget. Okay, man skal have et sexkatalog lige frem. Der skal nye boller på suppen, siger Jorden. Altså boller, det er jo sådan nogle i suppen, så man kan bolle bedre. Det handler om nærvær, sanselighed, forspil, opvarmning, nysgerrighed, forkælelse og forhaling. Det kan lyde som om sexlivet nu også skal være på kvindernes præmisser. Bestemmer hun ikke alt for meget i forvejen? Er det ikke hende, der bestemmer, hvordan hjemmet skal se ud, hvordan der skal gøres rent og hvornår, hvad der skal være i køleskabet, hvad vi skal lave i weekenden, og hvor vi skal hen på ferie? Skal hun nu også dominere og ændre hans måde at dyrke sex på? Ja, hvis den gamle ikke længere virker for hende, altså gamle måde, allerbedst er det, hvis manden læser bogen før hun, eller så kan det være ham, der overrasker med tantriske teknikker. Tantriske, det er vist sådan noget med massage og forspil, og åbner hendes hjerte og skød. Denne bogs indhold vil i længden være til fælles glæde og lyst. Hvorfor ikke finde ud af,
hvordan vi med enkle metoder kan få tændt for gnisten igen, genfinde rummeligheden og nyforelskelsen. En kvinde, der får god sex, siger ikke nej tak. Hun vil gerne føle lyst og liderlighed. Hjertes gerne. Men hun ved bare ikke, hvordan hun skal komme derhen med ham, hun er sammen med. En ny fyr vil helt sikkert få hendes blod til at cirkulere. Det har vi prøvet før. Men når man nu har fundet sin soulmate, og ikke ønsker at skifte personen ud med en anden, så er der kun én vej, og det er at gøre noget nyt. Ryst posen, begynd forfra, og gøre det med nærvær og nysgerrighed. Denne bog rummer nye måder at dyrke elskov på, nye måder at tale til hinanden på, og nye måder at tænke på. Ja, og det var de sidste ord i Jorans indledning. Og så bladrer man op her til blomster og del 1 om parforholdet og kunsten at være glad. Jeg håber, du har lyst til at låne den her bog på biblioteket eller købe den, fordi det vil gøre dit ægteskab bedre. Det er Joran, der kan det. Eller du kan det selv, når du har lært det. Og du har lært det, når du har læst, hvad Joran siger. Så held og lykke med det. Og held og lykke med dine nye erotiske eventyr, når du overrasker din kone med nye ting, som du har læst i Jorans bog, eller andre steder, hvor du kan finde erotisk inspiration. Så ja, og tak, hvis du har lyttet helt til slutningen her, så har du altså lyttet i 33 minutter. Og det er der nok ikke mange, der gider. Men hvis du er en af dem, så thumbs up her fra Thomas Bo Jensen, som har været glad for at kigge i Jorans bog. Jeg er slet ikke færdig med den, men ja, det bliver jeg måske aldrig, men den skal altså afleveres igen om en måned, for det er jo en biblioteksbog. Men så må jeg jo købe den, hvis jeg ikke kan undvære den. Så slut herfra, og tak.